Var det sejt, Thor? Alvor sejt, den kører. Kan du sige til kameraet, hvor vi kan, hvor er vi hen? Hvor er vi hen? Kan vi tage den af, ja. Det er rigtigt. Så. Så er der vist en, der gerne vil ud og bade, eller hvad? Er der en stor bus? Kan du, vil du lige vinke til kameraet?